Vi sidder her foran vores telt på Karen Blixen Camp og ved at afslutte vores safari-tur. Vi har været på safari 5 dage. Hvad har været den største oplevelse for dig, Mads? Der har været flere. Vi har blandt andet set den her gepard med 6 unger flere gange. Ja. De har både ligget og sovet og drukket mælk og leget og klatret i træer og lavet en hel masse. Mm. Og så synes jeg altid, det er sjovt at komme ud og se Masai-landsbyerne. Ja. Og lære lidt om deres kultur og se, hvordan de bor og springe med dem. Ja. Og danse med dem og sådan noget. Ja. Det synes jeg altid er sjovt at prøve, når man er noget. Jeg synes, de var rigtig gode til at også at vise huset frem, og jeg var imponeret over, hvor meget der egentlig kan være i sådan et relativt lille hus. Ja, de havde jo 3 soveværelser. Ja. Både til børn og forældre og til gæster. Og så havde de jo også plads til små dyr derinde. Ja. Kalvene og gedekide og sådan noget. Ja, køkken og opholdsstue, det var ligesom et rum i centrum af huset. Ja. Ja. Men altså, det er jo altid også bare dejligt at køre rundt og se naturen og elefanterne og... Helt enig. Jeg synes, der var nogle meget flotte landskaber på turen, som vi kom til. Og meget varieret. Helt sikkert. Og så tænker jeg også, den der tur, vi havde i går ud til det der udsigtspunkt, hvor man kunne kigge ned i reservatet. Ned i reservatet, ja. Og faktisk og jo også kunne se nogle dyr. Ja. Elefanter dernede. Det synes jeg var en imponerende oplevelse. Helt sikkert. Tænk så at kunne stå her i Kenya og på afstand se bjergene måske 100 km væk ned i Tanzania. Det synes jeg var en meget flot oplevelse. Ja, det er noget helt andet end derhjemme. Ja. Hvor vi knap kan se 5 km. Ja, helt sikkert. Jeg synes også, at vores driver har været god til ligesom at variere det. Ja. Tidligere har vi jo oplevet, at vi har kørt meget rundt i de samme områder, men jeg synes, vi har kørt nye steder her hver eneste dag. Ja. Så. Ja, vi har både prøvet den åbne græssavanne, og vi har prøvet det lidt mere klippefyldte område. Helt sikkert. Og vi har prøvet noget med buskads og træer og så videre. Men vi skulle også lige ned i vores daglige mudderhul. Vi skulle lige ned i mudderhullet og have noget mudder på kinderne. Ja. Men ja, det skulle jo være så sundt. Ja, det siger de. Det siger de. Jeg sad jo heldigvis foran, så jeg var beskyttet af forruden. Ja. Det var værre med andre, der sad bagved. Ja, det er rigtigt. En anden udsigt, som jeg synes er utrolig smuk hernede, det er den, hvor vi bliver kørt hen, når vi skal spise morgenmad ude på savannen. Helt sikkert. Det er ikke noget, man lige glemmer. Nej. At man sidder og ser meget langt frem i horisonten, og der går vilde dyr omkring en, og man kan se masaierne, der driver deres kvæg rundt. Og ja. Så hele den her cirkel, der er hernede, er med, når man er derude og spiser morgenmad. Ja. Og så står der en kok der midt ude i vildnisset og laver omelet til en. Ja. Og pandekager, og tjenerne fra kampen er kommet med ud for at servere osv. Det synes jeg er en meget storslået oplevelse. Ja, det er jo skønt at få omelet hver morgen. Det er fantastisk. Det er jo ikke ligesom at få havregryn derhjemme. Nej, vi må sige, at vi bliver forkælet madmæssigt hernede. Det gør vi. Jeg synes faktisk, jeg kommer til at spise for meget, når jeg er hernede. Ja, man tager lige 2-3 kilo på. Ja, det tror jeg. Mens man er hernede. Men 3 retter til frokost, 3 retter til aftensmad. 3 retter til morgenmad. Ja. Så. Kage ind imellem retterne. Ja. Så der bliver i hvert fald ydet en god service hernede, synes jeg. Helt sikkert. Helt sikkert. De er meget venlige alle sammen. Der er ingen sure miner eller noget. Nej. Nu har vi jo været på Baronessens fodspor med John Christensen som guide. Jeg synes fandme, han har gjort det godt. Helt sikkert. Det har han. Altså, han er jo som et leksikon, når det kommer til Karen Blixen og Karen Blixen Campens historie og generelt bare Kenya og kenianerne. Ja. Man kan virkelig mærke, at han føler sig hjemme, når han er her. Han føler sig hjemme, ja. Han brænder for det. Det gør han. Og det er rigtig hyggeligt
når han jo hilser på, ja, han er altså gud at være mand, når vi er ude at køre, og de gæster, der kommer til campen, altså lokale gæster, der kommer til campen, dem kender han også en masse af. Ja, ja. Ja. Så... Og de kalder ham alle sammen MC på Swahili, som jo betyder far. Jo. Så, og det er jo også sjovt at høre. Ja. Hvordan det er hans kælenavn. Det er nok også, fordi han har en lidt fremskreden alder i forhold til mange af de arbejdere, han har ansat hernede. Ja, ja. Helt sikkert. Jeg kunne godt tænke mig at komme tilbage til Kenya. Hvad med dig? Det kunne jeg i hvert fald. Helt sikkert. Skal vi give en anden håndklæde på det? Jo, det synes jeg.